Og nu skal det handle om indbrud og ikke mindst om, hvordan man kan forebygge dem. Sagen er, at vi her i landet har europæisk rekord i antallet af indbrud per indbygger. Og her skal vi se nærmere på det nyeste middel, som bliver taget i brug i kampen mod indbrudstyvene. DNA-mærkning hedder det. Når en væske bliver smurt på en genstand, så kan den altid spores tilbage til rette ejermand. Og på den måde kan man DNA-mærke alt sit IT-udstyr, smykker, arvestykker, malerier osv. Her til aften har vores kriminalmagasin Station 2 fortalt, hvordan man har indført metoden i flere lande, i mange tilfælde med gode resultater. Billederne, som vi ser her fra England, det er det land, hvor DNA-mærkningen kommer fra. Der er antallet af indbrud faldet med op til 85% de steder, hvor folk med klistermærker gør opmærksom på, at deres ejendele er DNA-mærket. Og med det kan jeg sige velkommen til dig, Henrik Olsen. Det er dig, som sælger det her produkt i Danmark. Fortæl os lige, hvad er det helt præcis, du har nede i det her lille glas? Hvad er det for en væske? Jamen, selve DNA-væsken består egentlig af 3 komponenter. Der er et UV-sensitivt stof, som gør, at når vi belyser det med en UV-lampe, så lyser det op. Og derved kan man let se, hvorhen på en genstand han har påført væsken. Ja, og det vil du vise os lige straks. Det kan jeg vise lige om lidt. Ydermere er der også et komponent i selve DNA-koden, og det er jo den, der gør det så unikt. Det er det, vi kender fra menneskets byggesten, for dyr osv. Det har vi faktisk lavet i en kunstig form, men i en DNA-væske. Det vil sige, at der findes kun et eksemplar af den her kit, kan man sige. Og derfor kan vi også sammenkode det med en adresse, og du kan smøre det på dine ejendele. Lad os prøve at se det. Ja. Det man rent faktisk gør, det er, at man påsmører en smule af selve væsken på for eksempel sin iPhone. Og her, så skal det... Bliver det så siddende der til evig tid? Så lang tid, at min iPhone den er i live, så vil det blive siddende her. Det, der er vigtigt, det er, at det vil tørre inden for cirka en halv time, og inden for få timer, så er det fuldstændig hærdet, så det er næsten umuligt. Men du siger, at hvis man bestråler med UV-lys, så kan man rent faktisk se, at du har spurgt det på. Man kan jo ikke se det her, men lad os lige prøve at få lyset i studiet ned her nu. Ja, hvis vi sænker lyset, så vil man faktisk kunne se her, at det er belyst op med det blå. Det er tydeligt at se. Ja, det ser man rigtig tydeligt. Det ser man rigtig tydeligt. Og så, hvis vi får lyset heroppe i studiet igen, så vi også kan se dig, der fortæller om det. Det vil så sige, at når man får belyst den her kode, så kan man rent faktisk se, hvorfra den her genstand kommer. Det er korrekt, fordi i selve væsken, man også kan se her på min computer, det er faktisk synligt nok også i skarpt lys, men der skal vi bare have en lille podning af den blå farve, for at man kan lave en DNA-analyse, og derved se, hvem er det, der er ejermand af den her væske. Så det her, det må sige, det er den moderne udgave af Operation Mærkning, som man også kender tilbage fra 70'erne, tror jeg, det startede. Og jeg kan sådan se, at det er smartere end de her klistermærker. Men hvis man kigger på det sådan helt overordnet, sker der så ikke bare det, at hvis nu tyvene får respekt for det her, de kan se, at der er klistermærke, de har smurt det der DNA-stags på derinde, så går jeg da bare videre til næste hus. Skubber man ikke bare problemet videre? Du har nok ret i, at den sidste indbrudstyv, han er jo nok ikke født endnu. Vi forholder os lidt til de resultater, der er i dag, at vi kan se, ikke bare fra Danmark, men vi er jo repræsenteret i, Danmark er nu nummer 27 land, og de andre 26 lande, at det viser en tendens til et fald helt op til 85% i indbrudsraten. Og det er vi jo så glade for at kunne vise til de kunder, som vælger at bruge Selector DNA. Ja, lad os lige prøve at se nogle andre aspekter. Hvis vi vender tilbage til England, som altså er det land, som DNA-mærkningen kommer fra, så lad os lige se her, at produktet det har været i brug i de seneste 10 år. Og som vi kan se på billederne her, så er det ikke kun i kampen mod indbrud hos private, at DNA-mærkningen bliver brugt. Som vi kan se, så får 3 røvere her sprøjtet væsken på sig, da de forlader en guldsmed efter et indbrud. Og det var faktisk med til at få dem anholdt og dømt. Og som vi ser på den demonstration, som kommer her, så kan væsken jo ses i UV-lys, når man har fået den proppen. Og også bygninger, som for eksempel kirker, har beskyttet sig med DNA-mærkning. Den kirke, vi ser her, den blev berøvet for blybelægninger. Men efter at kirken den blev mærket med DNA-vand, så har tyvene altså holdt sig væk fra den kirke. Ja. Og så her i Danmark har bankerne også kigget nærmere på produktet. Meget positivt stemt over for det. De synes, at det er en meget positiv udvikling, og de håber selvfølgelig på, at det er noget, vi vil se mere på, fordi at det netop kan have den her præventive effekt. Og det vil være gavnligt i kraft af, at vi selvfølgelig gerne vil reducere antallet af røverier, da røverier jo kan være meget, meget voldsomme og har store menneskelige omkostninger.
Ja, så vi ser, der er mange forskellige anvendelsesmuligheder. Blandt andet det der, at man kan sprøjte det på smykkerne hos en guldsmed, og det kan blive sprøjtet på indbrudstyve. Ja. Nu tænker jeg bare, hvis jeg så kommer ind til sådan en guldsmed der, og fingererer lidt ved tingene, og får noget af det her DNA-stags på mig, og så der dagen efter, eller timen efter, kommer en indbrudstyv, hvordan undgår jeg så at havne i fedtfadet? Vi skal huske i nok 99,9% af de tilfælde, hvor man benytter DNA-sprayen som guldsmed, pengeinstitut osv., så er der jo noget videokamera til at bagge selve indbruddet op eller røveriet op. Og det er jo det, man bruger. Så man bruger det egentlig til at forstærke efterforskningen, i stedet for at sige, at det skal kun være selve sprayen, da der som regel altid er videodokumentation med os. Så indtil videre, der har ikke været nogen sager, hvor det viser, at uskyldige, så at sige, har havnet i fedtfadet? Ikke mig bekendt, nej. Okay. Hvis man så sammenligner med et andet middel, altså hvis man nu har noget, som er meget værdifuldt, lad os sige, det er en bil eller en dyr cykel eller sådan noget. Ja. Der findes der jo andre midler. Der kan du komme sådan en GPS-chip ned i. Ja. Og det smarte ved det er jo, at der er du ikke afhængig af, at du finder det og kan scanne det. Der kan du bare gå ind på en computer og se, hvor er min GPS, og så kan man se, okay, de har taget min cykel med til Polen, og den står i den lade der. Er det ikke meget smartere? Det er rigtig smart med GPS. Det har vi også selv i firmaet. Men der er også en kost relateret til det, hvor man siger, at i dag kan du sikre et hjem for omkring 25 kroner om måneden ved DNA, og det er immer væk alle dine egne dele. Hvor vi kigger på en GPS-tracker, det er måske 5-10 gange så meget bare for et objekt. Så der er en kost-issue her også. Ja, altså du kan mærke meget mere for færre penge, hvis det er sådan, at politiet også er med på spøjen, også? For det kræver jo, at dem, der skal stå for efterforskning af indbrud og anden form for berigelseskriminalitet, de er med på dem. Altså at politiet også bruger det her middel. Hvordan kan du være sikker på, at politiet rent faktisk kommer til at gøre det? Det er en god pointe, du har. Det har vi jo prøvet nu i 26 lande, da vi har et meget tæt samarbejde med politiet i alle de lande, hvor vi opererer. Og det er også et must for at få en succes ved det. Og blandt andet de optagelser, vi nu så fra England, der kan man også se, hvor aktivt politiet går ind i det. Vi har en rigtig god dialog med det danske politi, og også forsikringsselskaber og sikringsbranchen i helhed. Det er også derfor, vi kommer til at tage det her i nogle forskellige step. Den her røverispray, som vi også lige har set et eksempel på, kommer i anden række. Det vi går i gang med nu, og som vi introducerede i dag sammen med sikringsfirmaet G4S, jamen det har været indbrudssikringen, for den er lige til, og vi stiller os også til rådighed, indtil der eventuelt er et andet beredskab, at vi er ude og være med til at belyse, når politiet har de her kommet sammen, hvor man kan se 20-koster. Der er vi med i den operation og prøve at finde ud af, om der er noget, der er mærket med Selecta. Så det starter med indbrud, og så sidenhen, så vil vi gå ind og se spray og alt muligt andet i guldsmedbutikkerne. Så det vil komme ret hurtigt derud af. Det er jo også derfor, at vi har valgt et firma som G4S, der i dag har introduceret det på deres hjemmeside. Ja, og med det, så siger jeg tak til dig, Henrik Olsen, for at vise dig noget af farverne i verden. Det er godt. Og